Jeg skal lige til starten. Så gør vi. Vi ved, at der kun er et areal i en trekant, og derfor det her det er den endelige formel for sinusfunktionen. Og for eksempel hvis vi tager vinkel A, så hedder det T lige med gange T gange Jeg laver skriver toilettet. det er formlen for vinkel A. Og vi tager vinkel B, så hedder det T gange AC gange sinus B. Men da vi ved, at der kun findes et areal i en trekant, så må der også gælde følgende, og så laver man så et bevis. Som skal sige. Snak lidt her. Det her det er jo for vinkel A, og så siger vi, at vinkel A er jo lige med vinkel B, så derfor siger vi, at det er jo A, at det er B, og så gange sinus B. Og så nedenunder, så dividerer vi de to halve ud med hinanden, så den kommer til at hedde BC gange sinus A er lige med AC gange sinus B. Og så tager vi de to C'er. De her to C'er, de går ud med hinanden, sådan så den kommer til at hedde B gange sinus A er lige med A gange sinus B. Og så kommer den så til at se sådan her ud. B sinus A divideret med sinus B, og det er lige med A. Og endeligt kommer den til at hedde B divideret med sinus B